Hej. Hej, goddag. Kaffe? Har du lyst til at præsentere dig selv? Det vil jeg da meget gerne. Mit navn det er Patrick Wozniacki. Og det er min søn, Nicolas Wozniacki. Og vi er glade fordi, at vi må komme med på den her tur, ikke skat? Er vi overglade i dag? Ja, han er meget. Han har også lige spist en is, ikke? Så han er rigtig, rigtig frejdig og frisk. Og ja, det jeg kan faktisk godt lidt polsk. Du kan lidt polsk? Ja. Og hvad, jeg håber, det er det gode ord. Ja, det håber jeg også. Fordi jeg har haft en ekskæreste, der har været polakker. Nå, okay. Nu skal jeg huske tilbage, jo. Du kan ikke huske det. Nej, du kan starte måske med gin doble. Det betyder goddag. Ja, præcis. Nastrovia. Nastrovia, den er også god. Ja. Vi skal... Der er en, der er ude tilfreds. Vi skal på baglæns, ja. Ja. Hvorfor? Ja, det kunne du måske forklare lidt om, Nicolaj. Vi går baglæns for at stoppe mobbing, eller ikke stoppe mobbing, men han skal forklare det til... Gør mere opmærksom omkring det, og man ikke skal mobbe. Ja, men skal... Hvorfor går jeg baglæns? Ja, det forstår jeg. Det forklarer Nicolaj nu. Ja, men vi kan gå baglæns for at sætte fokus på drilleri, men ikke kunne drille hinanden. Ja, og man må ikke mobbe hinanden. Nej. Ved du, hvad mobbe betyder? Det betyder drille. Ved du, hvad drille betyder? Ja, ikke? Det er også nogle gange, når man siger nogle ting til andre. Kaffe. Som ikke er så gode, ikke? Ja. Så det må man ikke. Vi skal passe på, at vi ikke går ind i ting her. Ja. Det er både multitasking, både holde tabletten og gå baglæns. Ja. Kaffe. Det tænker jeg snart, at du har noget erfaring i. Ja, det har jeg i hvert fald. Jeg har jo plejer jo at køre med en barnevogn. Nå, okay. Der er kaffe? Nej, det er ikke kaffe i. Eller det er der er måske også kaffe i. Der er spejle på. Nå, okay. Så jeg kan sige baglæns. Ja, det er meget smart. Guldrør. Så snakkede vi lidt om, at du måske skulle blive komiker. Ja, det kunne være sjovt. Du har i hvert fald en stor fan her. Ja. Jamen, vi skal gå til... til Odense. Vi skal gå til Odense, så der er lige stadigvæk 156 km herfra. Nej. Det er også langt. Vi skal bare ikke gå lidt længere hernede, Iskan. Ja. Fordi det er hyggeligt. Er du nogensinde blevet mobbet? Ja, det er. Det er helt sikkert. Jeg er også fra Polen jo. Så bliver man jo mobbet med, at man er fra Polen, og man stjæler, og hvad man ellers ikke hører om. Det er ikke? Jo mere racisme jo også. Ja, men det er jo også en del af mobning, er det ikke det? Ja, det er det. Det er rigtigt. Det er da lidt irriterende. Ja, men altså... Men du ligner ikke en polakker. Nej, det er der mange, der siger. Kaffe. Men jeg synes, at selvom man bliver mobbet og så videre, så skal man forsøge at bare holde sig stærk, ikke? Selvom det er meget, meget svært. Det er jo en dårlig ting, men jeg tror bare, at man skal finde noget, som man egentlig gør en glad. Ja. Og så er det lidt ligegyldigt, hvad andre siger og gør. Så kan man finde noget, der gør en glad, når man står op om morgenen, og man har noget at stå op til. Jamen, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvad alle andre synes og gør og mener omkring en. Ja. Så tror jeg også, man kan komme mobningen lidt til livs, fordi så har de andre ikke rigtig noget at mobbe. Fordi at de ved, at... Så de her mennesker, de er stærke, de er selvstændige, og prøv at se på dig nu her, du får så mange mennesker med på din tur her, altså det er jo fantastisk. Og... Det er næsten hele det liv, jeg har haft indtil videre, det er næsten været eventyr om, først var der noget møg, ikke? Jo. Og så prøvede jeg at gøre det til positivt, men det er rum til positivt. Ja, lige præcis. Og så har det bare været virkelig kaffe, nej det har det ikke været, det er guldrød, det har været fantastisk at opleve det. Så mange, der har lyst til at... Ja, også dig, og du også gå med. Vil du gå forlæns, skat? Du må gerne gå forlæns. Guldrør! Ja, det er det. Altså, du har jo nok ikke... Hvis du ikke havde taget dig sammen og sagt, ved du hvad, nu skal vi stoppe det her, nu vil jeg gerne gøre noget ved det. Få så mange gode mennesker med, der gerne vil gå tur med dig, og gå baglæns og støtte det her gode initiativ. Ja, skat. Nå, okay. Hvad skal du svinge under, eller hvad? Numsehul. Numsehul. Nej. Ej. Ej, frejt fyr, hva'? Vi skal passe på, at vi kommer ud til vejen her. Nå, så vender vi også bare om igen. Nå, så vender vi rundt igen. Ja, men det er så fint. Ui, så får vi en anden udsigt, ikke skal? Hold da op, der er flot her. Ja. Det er derfor, jeg sagde, at vi måske skulle gå hernede. Ja. Vi tager fisketår i baggrunden. Ja. Det er også en flot, det er også en flot bygning. Hvor mange har du så, skulle man sige, tilbage på den her etape her? For jeg ved, du er gået fra Skagen igen, ikke? Ja, jeg er gået fra Skagen, og så kom jeg til Roskilde. Eller gik helt vejen ned til Kafferøven. Nej, det gør jeg så ikke. Nej, jeg gik fra ned til Skagen, ned til Sønderjylland.
og så tog jeg færgen over til kaffe, hvad hedder det nu, Odense, nej, Fyn. Og så gik jeg Fyn rundt, ja. Og så til Langeland, kaffe. Hvorfor går vi denne her? Så, nu går vi den her, det skal vi. Og så til Lolland og Falster. Ja. Og så til Sjælland, altså noget til Roskilde. Ja, der er ikke og så, nu. Så tænkte jeg, jeg tager en lille pause. Ja, ikke nej, ikke nu. Nej, det er godt. Du fortæller os, hvornår vi er der, ikke? Guldrør. Ja, hvor det kom fra. Så kaffebar. Guldrør. Skal der ikke så meget brokmusik med? Ja, skal jeg først ikke behøve, så prøve at hoppe ned, så gå. Vi skal sådan set bare lige dernede af. Hvor vi kom fra ned til Kænd. Til Kænd? Til Kænd, ja, det var lige deres lille... Til en misser. Ja, hvor der er Pokémon, hvor der plejer at være Pokémon, ikke? Så hvor plejer at spille Pokémon. Vi kan. Stenkænd. Vi skal bare ned af, vi skal bare ned. Coffee. Altså, lød til Roskilde, og så tænkte jeg, så tager jeg sgu lige en pause og kommer til... hovedstadsområdet København, ja. Og så går baglæns med nogle stykker. Nå, det er da fantastisk. Ja. og du har nogen også i morgen? Og senere i dag? Senere i dag, men ikke i morgen. Ikke i morgen. I morgen holder du hvile i dag, måske? Ja. Ja. Og så onsdag har jeg faktisk to måske. To ja. Politikere måske. Nå, fantastisk. Ja. Og du får da også nogle byer med, har jeg sådan ligesom kunnet se, du laver events i forskellige byer, ja. Hvor du får en masse til. Jeg overvejer at lave en her på lørdag eller søndag. Ja. Her i København. Måske Islands Brygge. Ja. Det er jo lige over på den anden side jo. Ja. Så er det så joiner jeg dig helt sikkert. Hvis jeg ikke skal fedt, et eller andet, så joiner jeg dig meget gerne. Ja, hvor fedt. Kaffe. Skal du spørge, vi kommer? Nå ja. Stolpe. Guldrør og kaffen? Nej. Guldrør. Jeg kunne godt tænke mig, fordi jeg var i Islands Brygge her i dag og i går. Ja. Og jeg synes, det er et dejligt sted. Ja, det er så skønt. Ja. Så skønt. Dejlig natur og vand, og du har jo Amagerfællet lige om på den anden side. Ja, præcis. Så det er... Ja, Amagerfællet, det er vildt, og det er også lige hver dag. Ja. Guldrød i kaffen. Ha! Guldrød. Er du mest blevet mobbet som barn eller voksen? Ej, det har klart været som barn. Ja. Altså, jo ældre man bliver, desto mindre ved det, fordi... Ja. Altså, mobbing... Jeg drikker jo for eksempel heller ikke. Nå. Altså, jeg har aldrig drukket alkohol. Okay. Så i alle de, kan man sige, sammenhæng, jeg har været til, der har folk sagt, ej, du skal jo drikke, og hvorfor drikker du ikke, og er du en svagdrikker, og alle de der ting der, ikke? Det er jo også en form for mobning. Indtil folk fandt ud af, okay, prøv at jeg lader mig sgu ikke rigtig gå på af det, og så vinder folk det, som siger, det er faktisk meget fedt, at du ikke drikker. Ja. Altså, det har de respekt for. Hvordan kan det være? Jeg kan simpelthen ikke lide smagen af alkohol. Så jeg skal. Guldrør. Ja, der kan. Så skal vi lige lidt forbi, så skal vi vende rundt igen. Jeg har også meget, meget sjældent gået til fest, også på grund af min sport. Og, ja. Fordi det er bare rigtig fedt, der. Det er alle de seje, de går baglæns. Ja, ikke? Alle de seje. Alle de seje, de går baglæns. Gudselig. De vender simpelthen mobning i ryggen, du. Ja. Ikke, skal? Og kaffe, eller? Ja, de drikker også kaffe. Du drikker også kaffe? Nej, jeg drikker heller ikke kaffe. jeg er jo en polak, som jeg sagde, ikke? Ja. Så jeg er jo en lidt skidt polak, som slet ikke drikker alkohol. De drikker jo nærmest vodka til morgenmad, så den er jo helt gal, kan du godt se. Hvad kan jeg gøre? Ja. Hvad kan jeg gøre? Jeg tænkte, har du ikke sådan en quiz, du kører med folk, eller det burde du næsten have? Ja, men det kunne godt være, men jeg skal tage... som alle børnene måske går og laver sådan alle børnene. Ja, ja, eller et eller andet, altså hvor du lige quizzer folk i, for eksempel, hvor mange indbyggere er der i, du skal lige have lavet lidt Google research ind, og så sige, hvor mange indbyggere er der i København, nu er vi her, for eksempel, eller Roskilde, hvor folk kommer fra, eller et eller andet. Kaffe. Så bare lige teste dem af. Det første er bestemt i USA. Hedder han Jefferson, eller hvad? Nej, det er tæt på. Han er den tredje, tror jeg. Ja, så kan jeg den ikke. Det er den eneste, jeg sådan lige kan... George Washington. Ja, okay, selvfølgelig. Selvfølgelig. Coffee, det er han også på sædlerne, ikke? Ja. Derovre. Hvem er sådan nummer to? Det er en eller anden, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Nej, okay. Men Jefferson, jeg mener, det var den tredje. Ja. Washington, Jefferson, så Lincoln, så havde de vel også noget... Lincoln var den første, der blev skudt. Han var først den femte præsident, hvis jeg kan huske. Ja, okay. Tror jeg. Du er sådan meget skarp i de amerikanske præsidenter. Ja. Nå, men så der kan du da godt fisse folk lidt. Ja. Ikke? Så der har du da allerede en. Jeg kender ikke så meget til Polen mere. Jeg kan ikke huske meget. Jeg har været i Polen, tror jeg. Ja, det har jeg. Kaffe? Jeg kan ikke sige...
Jeg skulle nok have lige ting det her. Jeg sætter dig simpelthen også på en spids der. Det kan jeg godt se. Så spørger jeg dig, hvad har du af interesser? Altså, hvad går du sådan og har store interesser for? Gå baglæns? Ja, okay. og kulturer og kafferøven, nej, det kan jeg ikke. Men naturen. Ja. At bruge naturen som redskab til at få mindre tics, kan man sige, ikke? Ja. Guldrør. Det vil sige, at du kender en del til planter og træer og alle sådan nogle ting der, eller elsker bare at gå og nyde naturen? Jeg elsker bare at gå og nyde naturen og høre på fugle. Jeg går ind i skov, som regel, hvis jeg har for meget tics, så går jeg ind i skov. Ja. Og sætter mig ned på en bænk og lige får slappet af. Og militæragtigt, ikke? Ja. Ej, fantastisk. Ej, men det er også lækkert. Kaffe. Hvor bor du så henne sådan normalt, når du ikke går Danmark rundt, skulle jeg til at sige? Helsingør? Ja, okay. Kusshaften, nej. Og så derfor din tur hed Skagen Helsingør? Ja. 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 Det giver jo god mening. Først havde jeg bestemt mig for, at det skulle være Helsingør, Skagen. Ja. Kafferøven. Men så lavede det så om til Skagen til Helsingør. Ja. Gulor. Åh, fedt. Og der er også meget smukt i Helsingør. Ja, det er der. Det er der altså. Kaffe. Kronborg, som er kronen på værket, som man kan sige. Ja, kronen på værket, ja. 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 Og der havde jeg fornøjelsen af at faktisk få lov til at optræde i et tv-program. Hvorfor er det program? Jamen, det hed Den Store Premiere. Hvor på DR1, hvor at, jeg skulle forsøge at være skuespiller. Om det lykkes specielt godt, det må folk jo selv... selv bedømme, men jeg synes i hvert fald, det var sjovt og sindssygt lærerigt. Men jeg så dig i hvert fald den der, hvor du skulle blive jagtet rundt i hele Danmark. Ja, men meget god, ja. Og jeg hyggede mig med det, fordi at du kom til byer, hvor... Og jeg tror, jeg kan ikke huske, at du kom til Helsingør. Det gjorde Bent i hvert fald. Ja, de var Helsingør. Ja, ja. Vi var ikke nordpå, nej. Du var... Eller jo, altså, vi var i Hundestedet. Ja, lidt længere. Ja. Og det var ret sejt, at I vand, altså. Ja, men det var en fed tur. Alt var bare totalt... ja, ad hoc. Altså, den første dag kunne vi jo planlægge, ikke? Og derfra så tog vi bare, hvordan det lige faldt ind og sådan noget. Men nu kender jeg næsten hele Danmark i min baglomme. Ja, ja. Det er gået så meget, så jeg har mange idéer til, hvis jeg skulle blive der. Så ved du, hvor du er et gode sted her. Ja. Så der skulle måske bare have kontaktet dig nu. Ja. Nu det ved jeg nu, hvis vi skal være på flugt igen, så... Det er dem, der banker på døren, det der, hvad hedder det nu? Jehovas vidner der? Ja. Ja, ja. Hvem gider tale til dem? Ja, det er rigtigt. Nå, skal vi vende rundt igen, så vi ikke kommer ud på vejen? Koffe! Ja, det skal. Jeg ved, det er fordi, vi går bare. Det er mega hyggeligt. Ja! Hey. Koffe! Jamen, vi er der, når vi er færdige. Ja, det er sidste tur. Nå, det er sidste tur. Det er sidste tur. Koffe! Så, ja. Hvad tror du, at man kan gøre som et Danmarks samfund for at få kusse? Nej. Det er jo uha. Det er måske ikke den rigtige at spørge. Nej. Hvad hedder det nu? For at mindske mobbing på internettet. Jeg synes, noget af det, du har gang i her. Altså, skal jeg være opmærksom omkring det? Få nogle mennesker, der måske har noget indflydelse, som du ved, at du har masser af folk med mange flere, jeg vil sige, følger på de forskellige sociale medier, end jeg har, men få folk ind og hjælpe dig og sprede budskabet, det tror jeg, det er rigtigt. Og så tror jeg også langsomt, at måske regeringen og så videre vil få øjnene op for det. Jeg tror simpelthen, at det er den eneste rigtige vej frem nu til dags, det er at bruge de sociale medier for at skabe opmærksomhed. Folk lytter rigtig meget til folk, der har en stor følgeskare, og jeg kan se, at du er ved at opbygge en, og jeg synes, at... Altså, Instagram, der har jeg ikke så mange med endnu. Ja, 16.000. Det er også flot. Det er flere end jeg har. Ja, men på TikTok, der har jeg faktisk ret mange. Ja, men det så jeg godt. Det så jeg godt, så. Der er et op 63.000, tror jeg. Ja, altså, så du er godt på vej, jo. Ja. Ikke? Du er godt på vej, så. Ja. Så jeg synes, det er noget af det rigtige. Og langsomt, det du kan ikke bygge på en dag. Men jeg synes, du gør meget af det rigtige. Jeg er altid klar til et godt formål at hjælpe til og sprede budskab så godt jeg kan. Jeg synes, det er den rigtige vej frem, og så må man håbe på, at regeringen og mange af de andre mennesker, som har en stor følgeskare, synes, at det er en god ting at vil hjælpe med at dele og sprede budskaber, og måske også sågar gå ture med dig, altså, fordi
Jeg synes allerede nu, jeg kan se dem, du har med, det er jo gode mennesker. Ja. Det er jo folk, jeg også selv kender, og som synes, det har været hyggeligt, og som gerne vil være med til det her også, fordi de måske selv har mærket mobning på en eller anden måde, i større og mindre grad, og ved, hvor ondt det kan gøre. Ja. Og jeg synes, den her forklaring omkring, at man kan krølle et stykke papir, og man kan folde ud igen. Være de her folder fra efter det er blevet krøllet, ja. Ar på sjælen og så videre, ikke? Så det vil jo stadig sidde i en. Så selvom man måske går hen og siger undskylder, og det var ikke med vilje, og måske efter x antal år, men så har man jo stadigvæk noget, der sidder og har påvirket en, og som har gjort en ked af det, og som måske i sidste ende har gjort en usikker omkring nogle forskellige ting, og kan påvirke en resten af livet, så man skal virkelig også være opmærksom på, hvad man siger og gør. Ja, også det, jeg forsøger at opdrage min søn omkring, selvom man godt ved, det er svært. Så jeg synes, opmærksomhed omkring det her, det er ekstremt vigtigt. Ja, det er det. Så jo mere man kan gøre af den her slags her, og jo mere du som jeg larmer, hvis man kan sige det sådan, på de sociale medier, desto bedre er det. Ja, præcis. Så jeg synes, du skal blive ved, og aldrig nogensinde give op. Og selvom der måske på tidspunkt bliver lidt stillestand af en eller anden art, så tror jeg bare stadig, at du skal give den gas, fordi at vi er mange, der rigtig, rigtig gerne vil det her, og hjælpe dig, og støtte dig i din videre færd imod mobningen her. Det er jeg glad for, ja. For jeg synes, at der er plads til alle. Og det er tynde, lange, tykke, alle former, og man har den ene eller anden seksualitet, eller hvad det er. Altså, der er det vigtigt, at man simpelthen bakker op. Ja, vi er alle sammen i familie med hinanden, kan man sige. Det er vi jo, og vi har plads til alle. Altså, heldigvis er vi også i sådan et land, hvor at man har mange muligheder, så lad være med at gå ned med fladet, og som sagt, stå op til noget, tro på dig selv, og forsøg at have noget, der gør din dag glad, og vågne op til et eller andet. Lav det, du synes er sjovt, og så prøv at se, om man kan. Jeg ved godt, det er svært, for jeg kender dig selv. Jeg ved jo godt, når folk skriver et eller andet dumt om en på de sociale medier, så er det jo nemt nok at bare sige, ah, det betyder ikke noget, men det rører en alligevel. Ja. Men i hvert fald forsøg at holde hovedet højt, og forsøg at have noget at stå op til, og vide, at man er god nok, for det er man. Ja. Også selvom det ikke er alle, der fortæller det en, så glem ikke, at du er god nok, og at det, man gør, er mega fedt, og jeg synes specielt, det, du gør, er fantastisk, og blive endelig ved, og jeg håber, at du får mange flere gode mennesker med. Jeg har i hvert fald flere anbefalinger, jeg godt kan sende din vej, så jeg håber på, at de hopper med på turen også. Ja. Hvem er din største idol? Min største idol? Jeg har jo altid været kæmpe fan af Ronaldo. Den første. Ja, den første. Er danskere? Ja, så har det været Michael Laudrup. Han har hængt på min dør også med store plakater. Han er også god. Men ellers så nu faktisk efter jeg mødte Marco Madsen. Marco Madsen. Bryderen. Du sagde, da vi lavede det der jadevildt. Ja. Bryderen, der laver UFC nu her. Altså, han har jeg også stor, stor respekt for nu. Ja. Han er sej. Fantastisk menneske, og virkelig en kæmpe klippe, både for ham selv og hans familie. Ja. Og så selvfølgelig også min søster, er jeg jo også det er meget, meget fascineret af. Hun er sej. Og utrolig viljestærk. Ja, det må man sige. Mere end jeg selv er. Virkelig, en kamp på 3 timer, en tilliskamp, ikke? Eller sådan noget. Jo. 3 timer nogle gange. Jo. Altså, at man kan holde hovedet koldt nogle gange, det fatter jeg simpelthen ikke, man kan. Nej, det gør jeg heller ikke. Og den form, hun har, og så videre. Så. Ja. Kaffe i røven. Batman. Okay, hvem er det? Hvem er det? Hvem er det, den frække fyr? Blev du født i Danmark? Jeg er født i Odense. Jeg er født i Odense, ja. Okay. Ja. Det er mig. Sejt. Det er dig, ja. Ja. Er du storebror eller lillebror? Jeg er glad for, at du spørger. Og jeg er storebror med 4 år. Jeg er 4 år ældre. Okay, det betyder, at jeg ser meget ung ud. Ja. Du ser ung ud. Nå, det er jeg glad for. Ej, ikke slå sig. Kaffe. Tak fordi I var med. Jamen selv tak. Det var snart hyggeligt. Synes du ikke, det var hyggeligt, Niklas? Hej. Lidt brokke hovedet, men det er også okay. Ja. Det må man gerne være lidt engang. Til gengæld har vi hørt og grint af Nikolaj, når han siger, kaffe.
Men hvis, eller tak for samtalen. Ja, selv tak. Det var da så meget hyggeligt. Kaffe i røven. Hej. Hej.